Vi skal prøve at se lidt nærmere på funktioner af flere variable. Og funktioner på flere variable, de minder på mange måder om funktioner af en variable. Altså med at man har en funktion f af x, hvor man har funktionsnavn, eller bare navn, og så har vi en inputværdi. Så langt så godt. Det er der også ved funktioner af flere variable. Men der kan vi også have alle mulige andre inputværdier end bare en enkelt. Vi kan forestille os, at vi har flere, nemlig flere variable. Så hvis vi nu prøver at se på en funktion g, der både afhænger af x, y og z, jamen den har stadigvæk et navn. Det er g. Men den har tre inputværdier. Som er de her størrelser x, y og z. Og lidt ligesom man kan gøre nogle ting med funktioner af en variabel, så kan man ofte gøre nogle tilsvarende ting med funktioner af flere variable. Noget af det, der man sådan ofte kommer til at tænke på, jamen det er optimering. Altså finde det bedste sæt af x, y og z i det her tilfælde, sådan at g af x, y og z får den højst mulige værdi. Det er det, vi kender fra funktioner af en variabel, hvor man skal finde den afledte sæt 0, og så har man fundet et muligt maxima eller minima. Tilsvarende kan man også tage de afledte af funktioner af flere variable. Det er noget, der hedder partielt afledte. Det kommer vi til at snakke om lige om lidt. Og for at vi kan være ved et lokalt minima eller maxima ved en funktion af flere variable, så skal alle de afledte være 0. Det er egentlig også det, der er tilfældet i en funktion af en variabel. Der er den ene afledte, den er 0, og så passer det også på den måde. Men lad os lige prøve at se lidt nærmere på, hvad vi mener med en partielt afledt. Så hvis vi har en funktion, det kan være en funktion, der hedder g af x, y, altså en funktion af to variable, og jeg så siger, at den kan være x i anden plus x gange y. Så har vi hele funktionen beskrevet herover, og vi har dens navn og det hele, så vi ved egentlig, hvad vi vil. Og det vi så skal have beskrevet ved den her partielt afledt, det er at finde ud af, hvor meget ændrer værdien af funktionen sig, hvis jeg skruer lidt på x og holder y fast. Og det skriver jeg på den her måde med sådan et blødt g, eller blødt d. Så partielt eller differentieret af g med hensyn til x. Og så skal jeg egentlig benytte de differentieringsregler, jeg kender. Så jeg skal se på udtrykket for g af x, y. Og så skal jeg differentiere med hensyn til x hele vejen igennem. Og alt, hvad der ikke hedder x, det skal opfattes som værende en konstant. Så hvis jeg ser på den her x i anden, så har jeg to tal, jeg flytter ned foran. Det bliver til 2x. Og så har jeg x gange y, altså x gange en konstant. Så det får bare en værdi på y. Så det var den partielt afledte med hensyn til x. Så har vi den partielt afledte med hensyn til y, som egentlig bliver fundet på cirka samme måde. Der har jeg så x i anden. Jeg skal differentiere med hensyn til y, men x det er en konstant, eller x i anden er en konstant, så det bliver bare 0. Og så er x gange y, jeg skal differentiere med hensyn til y. Der er x konstant, så der kommer bare til at stå x, fordi konstant gange y differentieret, det er bare konstanten i sig selv. Så det er et eksempel på, hvordan man kan finde de to partielt afledte af en funktion af to variable. Ofte så vælger man at samle alle de partielle afledte af en funktion. Nogle gange
hvis man har en funktion som den, vi havde fat i før, med x, y, med x i anden plus x gange y, så kan man godt lide at samle alle de partielle afledte funktionen, og det samler man i en størrelse, man kalder gradient. Og da der er flere partielle afledte, jamen, så består gradienten egentlig også af flere elementer. Man kan på en måde sige, at det er en vektor. Og man skriver det på den her måde med, at gradienten af g af x, y, det bliver beskrevet ved det her symbol nabla. Det er sådan en trekant, der vender på hovedet. Og den består så af den partielle afledte af g med hensyn til x på den øverste plads, og den partielle afledte af g med hensyn til y på den næste plads. Havde der været flere variable, jamen så havde vi taget den partielle afledte med hensyn til z og p og q og hvad vi ellers havde fundet på nedad. Så gradienten indeholder altså alle de partielt afledte, og de står i samme rækkefølge, som de går i input til funktionen. Så det er et eksempel på gradienten. Godt. Men lad os lige prøve at se, om vi kan opstille en funktion af to variable, der giver mening at arbejde med, og som vi forhåbentlig kan få noget intuitiv forståelse ud af. For eksempel kommer til at gå på, at vi skal fitte en lineær model til nogle data. Og den lineære model, jeg tænker på, det er en ret linje på den her form, y i a gange x plus b. Og det, jeg rigtig gerne vil have lavet, det er en funktion, lad os bare kalde den fejl, der afhænger af værdierne a og b, som så giver et mål for fit til data. Og så det, vi kommer til at gøre efterfølgende, det er at finde ud af, hvilken værdi a og b giver det mindste mål for fejlen, fordi det må være der, vi har den bedste linje, der går igennem alle punkterne. Så lad os se på et eksempel, hvor vi har nogle sammenhørende værdier af x og y. X kan være bestemt ved 1, 3 og 4 for eksempel. Og så kan vi sige, at y-værdien er minus 2, 2 og 3. Og det er relativt let at plotte de her værdier, så nu kan de prøve at gå ind i et koordinatsystem, hvor de forskellige ting vil ligge. Så det er bare lige for at få tegnet dem op nu. Den første, det er 1, minus 2, så der ligger et punkt hernede. Så har vi 3,2 der og 4,3. Så det er noget stil med det her. Og skulle man vælge at prøve at tegne en linje ind igennem de her punkter, så en linje, der ligger her, det vil nok ikke være helt skævt. Ser man lidt på figuren, så kan man se, at den skærer hernede ved omkring y lige minus 3. Og den har måske en hældning på, ja, hvad er den, 3 op og 2 hen, så 3 halve gange x. Så det er sådan et bud på, hvordan den her funktion, eller den her rette linje, der bedst passer til de her målinger, kommer til at ligge. Det er nok ikke de helt rigtige værdier, men lad os prøve at se på det. Den første idé er, at for at bestemme fejlen, så skal vi så for hver punkt finde ud af, hvad er afstanden op til den her linje. Og ja, lad os bare prøve at se, hvordan vi kan få skrevet det op. Så her ser vi, fejl, det er givet ved de to parametre a og b. Og for det første datapunkt, jamen så tager vi vores models værdi, altså a gange x1 plus b, og så trækker vi vores første målte værdi, eller y-værdi, fra.
Og det må så være fejlen, vi har på det. Fordi den første del her, ax, a gange ax1 plus b, det er hvad vores model siger, værdien skal være, så trækker vi den rigtige værdi fra. Og forskellen mellem de to, det må være fejlen. Og så for at vi ikke skal holde styr på, om det er en positiv eller negativ fejl, så sætter vi den i anden, så slipper vi nemlig af med det hele. Og så bliver både negativt og positivt. Negativ og positiv fejl til en positiv værdi. Tilsvarende kan vi så gøre for ax2 plus b minus y2 i anden, og tilsvarende for det sidste også i anden. Og så var det, at vi havde nogle værdier for x1 og y1 og så videre hele vejen hen. Men lad os lige prøve at sætte dem ind. Jeg sætter væk a, x1. Jeg bytter lige om på rækkefølgen. X1, den havde en værdi på 1. Så 1 gange a plus b minus. Og så en værdi på minus 2. Plus. Og så kan vi ellers bare gå til den igen. X2, der har en værdi på 2. Og y. Undskyld. Den er på 3 plus b, der så y, der havde værdi på 2, også i anden, så plus det sidste her, det var så x lige 4, og hvad var det så op i, det var op i y lige 3. Så, der. Så nu har vi en funktion her, der afhænger af de to variable a og b, og den kan vi prøve at plotte. Og vi kan lige så godt hive Matematica frem for at løse den her opgave. Så vi starter lige et nyt dokument. Og så må jeg se, om jeg kan få vist et passende udsnit af det her vindue. Jeg vidste ikke helt skævt, hvis jeg gør det der. Så laver vi en funktion, der afhænger af A og B. Og så skal vi ellers bare have skrevet det her ind. Så den første, det var noget med 1 gange a minus, eller plus b minus, minus 2 i anden. Og så er det ellers bare at fortsætte. Vi havde en x-værdi på 3, så 3a plus b minus 2 i anden plus 4a plus b minus 3 og i anden. Så det er vores fejlfunktion. Den tager Matematica umiddelbart imod, og så sådan lige for at regne plusser og minuser sammen, hvis det er tilfældet. Så nu har vi en funktion af to variable. Så kunne det jo være interessant at prøve at se, hvordan den rent faktisk ser ud. Og der er en funktion, der hedder plot3d, der kan hjælpe os med det. Og så skal vi sige, hvilke a-værdier er det, vi vil prøve at se nærmere på. Og det vi havde fat i før, det var en a-værdi på omkring 1,5, vil jeg gætte på, den skal være. Så lad os bare tage den fra 0 til 3. Og en y-værdi på minus 3, så det skal vi lige sørge for, at vi rammer indenfor. Så 0 til 3. Og b-værdien, det er også noget med minus 5 til minus 1. Kunne vi gætte på, at der skulle ligge ind. Så prøver jeg at plotte den her funktion, og så får jeg sådan noget tredimensionelt op her. Der kan vi se, hvordan den i hvert fald krummer op i den her retning. Der sker der rigtig meget. Og i den anden vej, hvis jeg nu prøver at bygge den op her, så er det sværere at se, at der sker så meget den her vej, men det gør der nu nok. Hvis det skal blive tydeligt at se, jamen hvor meget der sker her, så kan vi i stedet for plot 3D bruge en anden funktion, der hedder konturplot, som egentlig tager præcis de samme input argumenter som den anden, og viser så resultatet på den her måde. Og der skal man sige, jamen de her forskellige farver, de har en ja, tilhørende værdi. Den linje her, vi står på, den kan jeg se har en værdi på 20, og så er den på 40 og 60, og så går den ellers bare op efter.
Så de laveste værdier, de bliver fundet herinde i midten. Så lige første omgang, så prøver jeg at justere den her ind, sådan at den har et lidt mindre område, den bevæger sig imellem. Og det kan være svært at se præcist, hvor det der minima ligger, så jeg vil lige se, om jeg kan få den til at plotte lidt flere konturlinjer. Og jeg skal lige have fat i den her options, så kan det være, at jeg kan finde det. Contour lines. Jeg mente, man kunne sige, at jeg ville have præcis så og så mange konturlinjer. Kan man sikkert også contours. Den hedder simpelthen bare contours. Nu får vi en frygtelig masse konturer, og så kan vi se, at der faktisk er en værdi hernede, hvor fejlen er omkring 0, eller den kvadrerede fejl er omkring 0,35. Så det er omkring en a-værdi på 1,7. Så det kan vi lige prøve at zoome ind på, og så er der omkring minus 3 til minus 4. Og 6, så til 1,8. Så kommer vi lige lidt tættere på her. Og så kan vi igen prøve at gå tættere og tættere på og se, jamen, hvordan er det helt præcist. Vi kan også bruge funktionen find minimum. Og så se, at vi skal finde den mindste værdi af fejl A, B. Og A kan jo så starte med at lede ved 1,7. B kan starte ved minus 3. Så får jeg ved, at fejlen ikke er et reelt tal ved den værdi. Det er fordi, jeg lige skal have sat en ekstra tubor på. Den kender jeg heller ikke. Det virker som om, at Mathematica havde glemt, hvad min funktion fejl egentlig gjorde. Men den siger så, at det bedste fit, eller den mindste fejl, er på 0,285 ved værdien af 1,7 og b lige minus 3,5. Det passer rigtig fint med vores eksempel her. Så det vi har fat i nu, det er hvordan man kan visualisere en funktion af flere variabler. Og hvordan man kan prøve at benytte den der visualisering til at finde ud af, jamen, hvor er en funktion. Hvor har den et minimum? Og så har jeg også prøvet at bruge find minimum til at finde den præcise placering af det her minimum. Så jeg vil lige prøve at slutte af med egentlig at vise, hvordan man kan plotte de her data. Sådan der. Så jeg laver en liste med x-værdierne. 3, 3 og 4. Og tilsvarende med mine y-værdier, der var minus 2, 2 og 3. Og så list plot med kommandoen. Og hvad er det så? Så skal jeg lige taste ind på en lidt speciel måde. Jeg tror, det er sådan der.
Det giver i hvert fald plot, som egentlig passer nogenlunde med det, jeg havde fat i før. Og det jeg så kan... Jeg gemmer det lige i LP1. Og så kan jeg også tage resultatet herop fra Find Minimum, her igennem nu. Og sige, jamen i P1, der vil jeg så gerne have plottet den her A gange X plus B. Hvor jeg benytter resultaterne fra RIS. Så det er x fra 0 til 5, jeg gerne have plottet den. Sådan der. Og så mangler jeg at sige show. Og så skulle jeg gerne have de tre datapunkter. Okay. Lige se, om det gjorde det. Godt. Så kan jeg lige fjerne en masse af delresultaterne. Sådan der. Og så til sidst kan jeg forklare, hvad det er, jeg har gjort. Det jeg gør heroppe, eller først så laver jeg det der plot med datapunkterne. Og så bagefter, så laver jeg plot, hvor jeg har tegnet linjen ind. Hvor jeg skriver min model op, og så skriver jeg, at jeg skal bruge det andet element i listen res. Og res, det var den liste, der kom ud af find minimum. Og det andet element, det første element, det er det her. Det andet element, det er den her liste med erstatningsregler. Det vil sige, der hvor min værdi fra A og B ligger. Så de bliver nu indsat på den her plads, og så mangler jeg plotten. Og til sidst så sætter jeg de to ting sammen, og så har jeg et plot, der ser ud som det her. Hvor man kan se, hvordan de tre datapunkter alle sammen ligger ret tæt på den her linje, vi har fundet. Og vi har fundet det ved at se på en funktion af to variable, og prøve at finde minimum for den.